Hvid magi i rytmisk sal i Musikhuset torsdag til søndag. 6 spejderpiger på nisflag. Oplev denne vanvittige musikalske, sanselige og ømme teaterkoncert, musikalsk baseret på Anne Linnets tophits. Der er stadig få billetter tilbage. Vi står her i rytmisk sal i Musikhuset Aarhus, og lige her bag ved mig, der kan man se, at der er en scenografi, der er ved at blive bygget op. Og det er fordi, at Hvid Magi har repremiere her i Aarhus på torsdag, og der er de ved at bygge scenografien, som er sådan en stor isflage, hvor der faktisk er sådan et hul herhen midten, jeg ved ikke, om man lige kan se det, men hvor skuespillerne simpelthen kan komme ned og op af. For du skulle tidligt op, du skulle nå tog, og der var ikke det, der ikke var galt. Så du skred og lå hende ligge der på gulvet. Ja, altså Hvid Magi har spillet for fulde huse i København på Betty Nansen, har solgt over 20.000 billetter. Og vi er meget glade for at have fået forestilling her til Aarhus, hvor den så spiller som det eneste sted uden for København. Den spiller fra på torsdag og frem til på søndag, og Hvid Magi er en teaterkoncert, en kærlig hyldest til Anne Linnet, som jeg vil sige, det er sidste chance for at opleve den her teaterkoncert i den her weekend, og der er stadigvæk billetter at få. Men hvordan skulle hun kunne vide, at du har sagt det 1000 gange før, og at du er mere lortet end de fleste? Hvid Magi har spillet for fulde huse i København på Betty Nansen Teater og solgt faktisk over 20.000 billetter. Vi er meget glade for at have fået teaterkoncerten her til Aarhus. Hvid Magi er en kærlig hyldest til Anne Linnet, og man kommer til at opleve alle hendes store hit her udsat for en teatertrup, der hedder Sort Samvittighed. Og det er faktisk 6 spejderpiger, som kommer til at synge både om kærlighed og galskab. Og forestillingen, den er en Rømert vinder. Den har vundet en Rømert pris, plus at den har fået simpelthen super gode anmeldelser. 6 stjerner i Jyllandsposten og 5 stjerner i Politiken. Så jeg kun opfordrer til at tjekke forestillingen ud, for den spiller kun her i Aarhus, og det gør den frem til på søndag. Og hvordan skulle du kunne vide, at hun er en veninde af mig, og at hun mere følsom end de fleste. Mette, har Anne Linnet været med til at lave den her forestilling? Nej, altså hun har givet rettighederne til, at man kan lave forestillingen, og hun har også set den og er meget begejstret, og glæder sig faktisk over, at den også kommer til Aarhus, hvor hun jo selv har trådt sine barnesko, kan man sige. Hvordan er ideen kommet til netop at hylde Anne Linnet? Jamen, hun er jo en af de største ikoner, kan man sige, inden for dansk rockmusik, en rockmamma. Så det, der er specielt ved den her også, at det er en kærlig hyldest. Altså, de er begejstrede for hendes sange. Så jeg tror, det har været vigtigt for dem som unge kunstnere at hylde en af de store stjerner. Nu har man jo før set, at fortolkninger de laver fuldstændig om på numrene. Sker det også her? Jeg synes, man skal komme og opleve det selv. Jeg vil ikke afsløre, hvordan, men man kan jo regne ud af, når det handler om 6 spejderpiger, så er det måske, har de taget sig visse friheder i forhold til at fortolke sangene.